I den her video her, der skal vi springe ud for at fly i Minecraft, og målet er at få fat i en paraglider, så jeg overlever turen her. Åh, det bliver så vildt! Wow, og lige der i baggrunden, der er en kæmpe flyvemaskine deroppe. Den gad jeg altså virkelig godt op på og prøve at springe ud fra. Har I set det alle sammen? Shadys MC, han har rundt 40.000 subscribers. Hvor det vildt stort, stort tillykke til ham. Jeg har lavet en video til hans kanal sammen med ham, hvor at han springer ud fra en flyvemaskine. Og jeg har altså også virkelig meget lyst til at gøre det. Så det synes jeg, vi skal gøre i dag i Minecraft. Det kunne være virkelig grineren. Men, what? Vent, alle dem der fra kommunen, ej, kan I huske dem, da vi var fattige og skulle blive rige? Ja, de der kommunearbejdere, de er der stadigvæk. Så når vi smadrer dem. Øj, de gør godt nok meget skade. Åh, lad os hoppe ned her. væk frem. De er blevet sindssyge. Ej, jeg har ikke nogen ting på mig. Åh nej, okay, kom ned her og smadrer jer. Sådan der. Ja, du har en bog, jeg har en fisk. Alle ved, at fisk, det gør mere ondt end bøger. Snart vi krithopper, så burde vi. Okay, han, hvorfor er han så stærk? Det synes jeg ikke er helt fair. Åh nej, der kommer flere. Vi bliver nødt til at flygte hjem til os selv. Er de alle sammen efter os, eller hvad? Der er også ham der derovre. Åh nej, og de andre. Ja, så, mister. Sådan der. Giv videre, om han er regent. Ja, det tror jeg, han har. Nej, vi fik ham. Hvad der fedt. Vi skal lige nakke de andre her. Så, hey marker. Wow, han blev lige tippet op. Ja, ved du, I får bare lov til at hygge jer. Det er det, jeg ikke arbejde med. Jeg skal bare hjem nu. Vi skal hjem til vores base alle sammen, og vi skal have en masse ting her. Vi skal i dag prøve at se, om vi kan komme op i den her flyvemaskine og komme ud og flyve. Men jeg ved ikke, hvor parachuten er henne. Den er blevet væk, og somehow, så er den bare forsvundet. Så vi skal have fundet ud af, hvor parachuten er blevet af. Det er altså et rigtig godt spørgsmål. Og hallo, altså bror, stort tillykke, Shadys. Det er altså virkelig fedt, du har fået så mange subscribers. 40.000. Velkommen i klubben, mand. Nå, lad os se, vi har ikke fået nogen post, nej. Og her, der bor feriestaben igen. Fordi, altså, der var nogen, der har taget vores hus i sidste video, da vi spillede herindefra. Det er lidt træls. Der er nok nogen af jer, der står og tænker, feriestaben, hvad er det for nogle trøjer, der hænger herinde i stuen? Det ser da lidt mystisk ud. Der er en lyserød trøje her. Der er en grøn. Der er faktisk mange grønne. Og der er også en, der skinner, der er helt regnbueagtig. Hvad er det for nogle trøjer? Ved du, nu skal I høre her. Jeg er startet min helt egen hjemmeside sammen med S. Jakker. Nemlig vores egen merchandise hjemmeside. Der vil være link til den nede i beskrivelsen lige nu. Ellers skal I gå ind på coolmerch.dk. Og der kommer også snart op, så man kan skrive festaben.dk. Men ellers vil der være et link til det ned i beskrivelsen. Det vil betyde rigtig meget, at vi skal tjekke vores hjemmeside ud. Der sælger vi nemlig vores helt eget merchandise. Og det kunne være virkelig fedt, hvis I gad at kigge ud. Jeg har også en plakat derinde sammen med Jacob. Så hvis I kunne lide at se mine videoer, og ikke lide at se Jacobs videoer, så har vi altså også en mega fed plakat derinde, som I kan købe. Den er altså rigtig cool. Der vil link i beskrivelsen, og det vil betyde rigtig meget, hvis I gad at tjekke det ud. Og så kan I få sådan nogle her mega seje trøjer her. Ej, bare rolig. Jeg lover, at de er meget federe end dem her. Men tjek det ud, det vil betyde rigtig meget. Og vi skal altså lige ovenpå her og kigge, fordi prøv at se, hvor fint jeg har fået det indrettet siden sidst. Det er blevet meget pænere, hvis jeg selv skal sige det. Vi kan dog ikke ligge i sengen nu, for jeg har allerede ligget en masse i den. Også gæsteværelset her, det er altså også blevet indrettet rigtig fint med grønne senge og det. Og shulkerboxes, så hvis man er gæst, så kan man lægge alle sine ting ind der. Og bare overlem, der er ikke noget bag malerierne. Endnu. Det kunne jo være, hvis Jacob eller Shadys eller sådan nogen kom ind og spille der. Så kunne vi lave noget udspionering. Men lad os se her. Vi har alle vores ting i den her kiste her. Og lad os bare tage en masse af dem på os. Sådan der, vi tager bare det hele. Fordi hvorfor skulle vi ikke få brug for det? Sådan der. Vi skal måske også lige sortere det en lille smule. Så se, jeg ved ikke. Jeg tror ikke, vi får brug for et svær i dag. Så skulle jeg lige, fordi de der kommunearbejdere, de kommer efter os. Men vi har også en masse armor her. Men det tror jeg heller ikke lige, vi får brug for lige forløbet. Sådan der. Virkelig tænde, vores fjernsyn ikke virker endnu. Altså, jeg har haft ringet til teammanden flere gange, men altså, han er bare slet ikke kommet endnu. Han er super langsom. Ved du, jeg har bare lyst til at bare smalte den her virkelig vild rustning på, og så bare smadre ham, og så du. Overvej, hvor mange hjerter vi får med den her på. Altså, virkelig cool. Ved du, den tager vi med, hvis vi nu skulle se tv-manden. Hvad var det for en lyd? Det lød næsten som om, der var kompost. Hallo, postmand. Vent. Postmand? Postmand Per, er du herude? Nå, okay, han er altså ikke herude. What? Hvad, lad os lige gå og kigge i postkassen. Der er kommet et brev. Okay, brev til feststemmen. Hvad siger I så? Jeg vidste, at der var nogen, der ville skrive til mig. Nå, lad os se, det er sikkert Jakob, der har skrevet, at jeg laver rigtig gode videoer. Hvad står der her? Hjælp, feststemmen! Vent, det er meget mærkeligt at starte et brev på den måde. Der står her. Byen har brug for din hjælp. Der er kommet et kæmpe monster, som går rundt og ødelægger alt, hvad den ser.
Ej, det lyder virkelig forfærdeligt. What? Et kæmpe monster. Nå, så det er bare slet ikke Jakob, der vil sige, at vi laver gode videoer eller shit, så synes jeg, jeg er flot hår. Fordi jeg er flot hår. Men hvad skriver han så? Hvis du dræber den, kan du få en gratis tur med borgmesterens fly. Hvad der, kan vi se i næste side? Hvad står der så? Der står ikke mere. Okay, så der er simpelthen en monster, der ødelægger byen. Jeg har aldrig hørt noget så fjollet før. Altså, hvis der er nogen, der ødelægger byen, så er det fra kommunen, der løber rundt herover. Altså, i seriøst, det, jeg synes lige, vi går over nu. Nu har vi altså også fået vores svær og det hele. Så nu synes jeg altså lige, vi løber over og nakker dem fra kommunen herover. Fordi, altså, det er dem, der havde taget vores hus i sidste video. Og nu synes jeg bare lige, godt lige, vi kunne hævne os lidt. Ham, den ene, han sidder simpelthen og kravler rundt i træerne. Altså, du burde gå på arbejde, marker. Sådan der. Så, og du får lige med sværet. Så kan du lære det, og så har vi har en masse træ der. Sådan altså, så blokker vi altså lige op. Jeg er altså lige glad med at blokke dem op midt inde i byen. Altså, jeg kan heller ikke se noget monster herop. Så, marker. Jeg er godt klar over, hvad der sker nu. Sådan der, bum, så kan du lære det. Altså, den her by har altså været rimelig grov ved mig. Men altså, overvej, at hvis vi finder det der monster, så kan vi komme ud med formesterens fly, som er oppe bag skyerne. Den er ude at flyve lige nu. Ej, hvor cool. Sådan der, vi lader bare lige de sidste blok stå der. Der er også en tjener derinde. Hvad laver du? Du står der bare og kigger lidt. Ja, det gør du bare. Ja, vel, lad os komme hjem igen. Det er utroligt. Et monster. Kunne jeg lige se flyveren der? Ja, den er lige deroppe. Ej, okay, cool nok. Jeg gad virkelig godt ud og flyve, men... Vel, jeg har en idé. Skal vi prøve at se, om vi kan finde det der monster der? Altså, overvej, hvis vi finder det og nakker det. Altså, hvis nogen, der kan nakke det, så er det også. Vi kan bare lige på. Altså, så får vi en flyvetur, og jeg gad altså godt parachute. Altså, ja. Men det er jo ikke fordi, at vi sådan lige ved, hvor det er. Men, vel hvad? Hvad der er sket med naboens hus herovre? Det der, det ser da ud til, at det har fået lidt... What? Okay, det sprang i luften der. Okay, monster. Der er faktisk et monster, der ødelægger ting. Det var bare et lille hul. Altså, er det virkelig så galt? Vent, der er flere huller herovre. Det fortsætter. Hul i vejen der. Og hul i hegnet her. Lad os lige tage de her bloks, men kommunen bliver sikkert rigtig glad, hvis vi kommer og afleverer bloksen, så de kan få lov til at gå ud og lave det igen. Hehe. Det kan de lære det. Men, ja, okay. Det er den her vej. Prøv at se, der er flere huller her. Vi samler alle bloksene. What? Der er altså et monster, der ødelagt togbanen. Og et hus derovre. Og toget. Er der sket noget med toget? Lad os se her. Jeg tror, toget har det fint. Sådan okay. Der er som om, der er lidt mangler her foran. Og der mangler en lygte. Okay, tog kan jo slet ikke køre videre. Vent! Der er også hul herover. Et kæmpe hul. Det er altså for vildt. Man kan jo se, at togskinner, altså det er jo sådan ødelagt helt vildt. Toget, det kan jo slet ikke køre. Altså hvis det kører på de her skinner, så falder det jo sammen. Og der i selve toget er altså også gået i stykker. Og det er endda lige ud til toilettet. Prøv at se, ej. Nå, men prøv at overveje, som sidder på toilet. Så går man på toilet, så sidder man an og hygger. Og så når man kommer ud, så siger man bare, what? Der er hul i toget. Altså, der er nogen, der har fået kæmpe chok. Ja, det er rimelig... Ej, det fortsætter her, når det fortsætter ned. Ved du, jeg har en idé. Vi følger bare sporet her, og ser, hvor det fører hen. Fordi mon ikke monstre er for enden. Det kunne man altså godt forestille sig. Det er i hvert fald sådan, jeg plejer at finde monstre. Men det gør, at vi lige skal have vores stensvær frem. Men, Ferus Ragnarok. Hvad er det for en boss? Der er et monster i nærheden. Der er et monster. Vi skal være klar nu, hvis den kommer. Så slicer og dicer jeg det. Hvor er du henne? Der er vi ude på bondegården nu. Ja, altså, det er, vi begynder at komme lidt ud for byen. Og altså også rimelig mange ting her, sådan her. Jeg kan godt se, at landmanden og bondekonen, at de får altså rimelig meget at se til med at skulle reparere det her kæmpe hul her. Men, hvad er det der? What? Er det monsteret? Det ligner lidt, at den sover. Kan I se det? Sådan en kæmpe metalmonster derovre. Ved du, vi lister forbi herovre. Så den ikke ser os. Det ligner bare, en sover. Der sidder også et diamantsvær. Se det? Jeg ser et diamantsvær. Okay, ved du, jeg tror lige, vi skal have armer på. Sådan der, vi skal lige have armer på. Lad os lige liste rundt her. Sådan der. Okay. Der er et monster der. Ja. Hvad? Okay. Hvad er der, vi bliver nødt til at gøre det her? Vi bliver nødt til at tage os sammen. Okay. Hvad kan vi gøre? Hvis vi skal tage og dræbe et monster, så skal vi lige gøre os ready, Eddie. Altså, vi har et crafting table her. Så kan vi craft nogle golden apples. Sådan der. Det er så godt med alt det guld, vi skaffede i sidste video der. Ej, skal vi have vores spectrite chestplate på? Det tror jeg da nok lige, vi skal.
Og lad os lige spise gulden af til at starte med. Sådan der. Nu er vi max klar. Sin øksen gør 9 damage, og sværd gør 5, ved du? Jeg tror, vi kører med øksen den her gang. Sådan der. Vi lister os op, og slår lige i ryggen. Sådan der. Øj, det gjorde ingen skade, men han er sur. Han er rigtig sur. Okay, Vester, hvad så? Hvad? Er du klar? Er du klar? Huja, huja! Kom så, vi slår ham. Vi slår ham. Ej! Han smed jorden, han smed jorden. Han virker ikke super tilfreds. Sådan der. Øj, øj, han slår ud efter os. Kan vi løbe om og slå ham i ryggen? Ja, ja. Øj. Nej. Åh, okay, han er rimelig svær. Han er rimelig svær. Ved du, jeg føler næsten, vi skal lokke ham ud her. Ja. Så når vi slår ham i ryggen, det virker, det virker. Sindssygt, sindssygt. Ved du, vi skal bare vente på at lave den med animation der. Åh, nej, nu røg han herud. Ved du, nej, Marker, du må ikke komme med den her vej. Det er slut forbudt. Det her, der må ikke være sådan nogle store lømler som dig. Så løber vi om og slår ham i ryggen igen. Kom nu, øj, og løber den anden vej. Åh, undvig ham. Han kan ikke nå os. Øj, nej. Nej. Han er rimelig dårlig til at ramme. Åh, han laver eksplosion. Ved du, jeg smider ham lige igen her. Så Marker, ved du, hvis vi får ham til at lave det her charge-angreb der. Sådan der. Og så om at slå i ryggen. Øj, sådan der. Vi slår ham. Ej, det var ikke særlig godt. Vi skulle ikke spam-klik med øksen. Det virker ikke særlig godt, når man gør sådan. Ved du, jeg har en dag. Vi lukker ham her ud på marken. Sådan der, Marker. Hey! Hey, du skal ikke ødelægge jorden her. Det er altså søde landmænd, der bor her. Sådan der. Nu lukker vi ham ud på marken. Eller tør han ikke? Er han bange for vand? Jeg tror, han er bange for vand. Lå lige om. Øj! Øj, dodge. Øj. Øj, kom. Vi kan slet ikke komme om på den anden side. Han skal lave det der, hvor han slår ned i jorden. Kom. Øj. Kom. Sådan her, vi slår ham lidt. Okay, vi gjorde lidt damage. Jeg føler slet ikke, at han kan røre os, når vi har den her spectral på. Giv videre, om det er den, der gør det. Hvad hvis vi tager os iron chestplate på? Eller om han bare er en mega dårlig boss. Sådan her, får vi ham lige til at bait. Nu ser vi, hvis han slår os en gang. Ja, der skal ikke så meget, Marker. Ja, du er altså rimelig dårlig. Og... Nej! Kom nu. Ja, bare bliv ved med at slå, indtil du står stille. Sådan der. Og slå ned i jorden. Og... Crit. Sådan der, vi lavede virkelig godt slag. Jeg kan se, han har sådan... en tredjedel liv tilbage. Sådan der, ja. Og han er noob-boss. Jeg kan jo slet ikke gøre noget. What? Han havde 360. Øj. Jeg synes ikke, det skader særlig meget på ham, det der. Sådan der. Og 360, du står. Han er virkelig stor, sådan altså, han fylder ret meget. Ej, okay. Jeg kan slet ikke komme rundt om ham. Han er virkelig stor. Kom nu. Så stille, Marker. Sådan der. Og laver det her slag der. Ej. Sådan der. Jeg tror slet ikke, vi ramte ham der. Han er virkelig svær hitbox. Ved du, vi tager bare et svær nu. Nå, øj. Kom nu. Lav animation der. Og så løber vi om, slår i ryggen. Sådan der, vi fik ham i ryggen. Okay, vi skal bare bruge et svær. Den er så stor. Kom nu, Marker. Okay, nu ødelægger vi lige farmen lidt selv. Sådan der. Så er din store lømmel. Nu er tiden forbi. Du skal ikke genere byens borgere mere. Det er mig, der skal gøre det, hvis der er nogen, der skal gøre det. Fordi, altså, byens borgere er altså også lidt træls. Så det er ikke så meget for at redde byens borgere. Det er måske lidt mere, fordi jeg gerne vil op og flyve. Sådan der, åh, kan vi komme om? Vi løber side til side, løber side til side. Åh, nej, okay, næsten. Ja, han laver den der. Sådan der, vi fik ham i ryggen der, Jeg tror, han er et slag tilbage, et eller to slag. Det er virkelig tæt. Ja, undskyld, landmand, jeg ved godt, din grund, den har det lidt hårdt, men vi gør det for en god tjenestes skyld. Kom nu, ej, vi er ikke hurtigt nok. Det handler om at gøre det, når han sådan lige bukker sig forover. Øj, han laver... Hey, han skal ikke ødelægge vejen. Marker, nu stopper du. Sådan der. Og kom. Slå du bare. Sådan der, rundt, op, og slå i ryggen. Vi gjorde det. Vi nakkede bossen. Hvor er det sindssygt. Han ligger lige der. Hvad er det for nogle vilde ting der ligger der på jorden? What? Okay, prøv lige vent. Skal vi lige smide nogle ting, jeg ikke virkelig skal bruge? Det der, det kan jeg godt undvære. Sådan der. What? Hvad er det der brev? Ligger vi også lige væk. Vi har fået en hjelm og et økse. Åh, hvor er lige et økse. Vent, kan jeg lave noget med den? Prøv at se. Kan jeg svinge? Jeg kan svinge med den. Rum. Og så kan jeg bare smadre. Hvad sker der, hvis jeg svinger mobilen? Det skal ikke så meget, men hvis jeg var et monster. Lad os se, hvad hvis jeg går til konen herovre?
Sådan her. Eller forret. Hvad hvis det sker, hvis jeg svinger det her på den her? Rum. Sådan her. Ja. Sådan her. Og forret blev one-shot. Og konen, okay, den skulle godt nok lige have to slag. Det er altså en rimelig stærk økse. Kan vide, hvor mange bananer vi kan få for at sælge den her op på markedet. Det gad jeg altså godt vide. Men vi har så også fået en hjelm her. Sådan der. Og så ser vi altså også rimelig cool ud. Eller ser vi virkelig cool ud med den her hjelm? Jeg ved det ikke helt. Den ser lidt speciel ud. Ved du, det kan være, at vi også bare skal sælge den for en masse bananer. Men prøv at se her. Der er en kiste her i laden. Hvad? Hvad er det der? Det ligner en bue. En parachute. Hvad er nu en parachute? Det er det der en... Nå jo! Det er en faldskærm. Det er så, man kan hoppe ud for ting. Vent. Vil det sige... Prøv at se, hvis vi bygger os op her. Op her på laden. Kan vi så bruge en parachute ned for laden? Det kunne altså være rimelig cool. Sådan der. Ja! Vi svæver! Vi svæver, hvor det er cool. Vi har fået den her virkelig vilde økse. Sådan der. Og vi har fået en parachute. Ej, okay. Vi skal så meget ind til byen igen nu. Vi skal ind, og så skal vi op og flyve. Og jeg skal fortælle dem på kommunen, selvom det er nogle lømler, at hallo, vi har reddet dagen. Vi har reddet dagen, prøv at se her. Og som bevis, så har vi fået den her kæmpe hjelm her. Og det her kæmpe økse. Det synes jeg er altså ret cool. Så må vi se, om vi kan få den der turdag i, hvad hedder det, borgmesterens fly. Det håber jeg virkelig på. Ellers så kan det altså godt være, at borgmesteren han lige får et slag med den der bum, så han kan lære det. Jeg har været på kommunen, jeg har snakket med ham, og jeg har fået afleveret rustning for ham der. Og vent, Fistem, hvor er du henne? Det ligner, at du er oppe på en flyvemaskine. Ja, den er god nok, folks. Vi er simpelthen oppe, og jeg får lov til at løbe en borgmesterens flyvemaskine. Ja, det er virkelig, virkelig cool. Ved du, vi skal altså slet ikke have alt det her fine armor på. Vi kan bare tage det af. For det eneste, vi skal bruge, det er vores parachute. Altså overvej lige. Prøv at se, når jeg tager den på i hånden, så får jeg nogle seler på. Altså så er man bare klar til at hoppe ud. Jeg har glædet mig så meget til, at vi skal gøre det her. Og ved du, jeg vil bare sige stort tillykke til Shetty's MC. Alle sammen, gå lige ned under videoen. Og skriv tillykke, så bliver han super, super glad, hvis han ser den her video. Han kan gå ned og se, at folk har skrevet tillykke til Shadys. 40.000, det er virkelig, virkelig sejt. Og kan vide, når jeg runder 50.000, om jeg også skal gøre et eller andet lige så sindssygt, som Shadys har gjort. Altså, jeg føler, at det bliver svært at overgå. Men om man kan lave noget, der er lige så vildt, hvem ved. Men folkens, tiden er kommet nu. Jeg står her på flyveren. Den er virkelig flot. Den er festabenfarvet. Altså, man må sige på mesteren, han har virkelig god smag. Han har så god smag. Men altså, vi tager vores glider i hånden. Og lad os se her. Parachute. Hvor skal vi hoppe hen? Jeg kan se, at jeg kan trykke auto og parachute. Lad os trykke sådan her på auto. Og lad os hoppe ud over så. Skal vi prøve at flyve ned mod vores eget hus? Vi hopper ind ud over byen her. Og vi trykker. Sådan der. Vi flyver afsted. What? Ej, hvor er det sjovt. Åh, kappen bag på ryggen. Den kan ikke så godt lide det. Men prøv at se, vi flyver i en parachute. For det er sindssygt ud over byen. Ej, wow, vi flyver væk. Sådan her. Lad os prøve at se, om vi kan flyve hjem og lande i vores egen have. Det kunne altså virkelig grineren. What? Kan vide, hvordan det var, Shadys han havde det, da han var op i flyveren. Altså, at hoppe ud over, det må være så vildt. Hop ind på hans kanal, der vil være et link til hans video nedenunder, så I kan se den. Og jeg er så også med i videoen, så jeg synes helt klart, at I skal hoppe ind og se den. Og prøv at se, at det passer lige med, vi lander herhjemme. Og vi lander på postkassen. Sådan. Ej, hvor cool. Og vi er herhjemme igen. Men folks, jeg vil sige tusind tak til alle jer, der ser med på den her video her. Tryk lige på linket ned under videoen og se hjemmesiden, Jakob og jeg har lavet med vores merchandise. Det vil betyde virkelig, virkelig meget, hvis I gad at gå ind og tjekke den ud. Der er virkelig meget fedt merchandise, både Jakobs merchandise og mit merchandise. Men det var det simpelthen alt for den her video her. Vi ses, folks. Ha' det virkelig dejligt. Hej, hej.